bølgelængde her, hvor vi har sådan her. Og så har vi sat 100 gram i vægt her i trækket. Vi har fået to buer her og et knæk på. Vi kan nu se, at der er en bølgelængde ved 100 gram stræk hernede fra. Så vil vi prøve at se, om vi får to bølgelængder ved at fordoble vores frekvens. Nu har vi fordoblet vores frekvens med 2, gange med 2, og vi har så fået to bølgelængder med et knude på midten. Her er vi så faldet over den undren, om vi så kan få tre bølgelængder ved at gange vores grundfrekvens med 3. Lad os prøve. Vi vil altså rykke den fra 64,63 Hz til 96,8 Hz. Så fik vi tre bølgelængder hver gang vores grundresultat med 3. Så stemmer det altså overens. Jeg må det gøre det samme med 4. Ja, her har vi så A-kolonnen bølgelængderne 1, 2, 3, 4, 5. Og i B-kolonnen har vi så frekvensen målt i hertz. Vi har fundet en bølgelængde ved at tage den på 32,59 Hz ved træk på 100 gram. Det har vi så prøvet at se, om man kunne gange op for at få to bølgelængder. Og så har vi så sagt, at vi har ganget med 2, det vil sige, at vi har sagt frekvensen målt i hertz gange med antal bølgelængder. Så får vi så den frekvens, man skal bruge for at få de to bølgelængder. For at få kolon F ved at sige force divideret med newton, har vi gjort det, at vi har taget massen, force, kraft, og divideret med 1000 for at få det i kilo, hvor vi derefter har ganget det med tændtakselerationen. For at finde hastigheden målt i meter i sekunder, har vi sagt antal buer, og det var de to buer, vi ville finde, gange lambda, som er lige med 1 meter, gange med e, eller gange med den frekvens, som vi ville finde op til hastigheden af, divideret med 2. Men eftersom lambda er 1 meter, vil man bare sige 1 gange antal frekvenser, og det resulterer i, at vi får samme antal frekvenser, eller at frekvensen er lige med meter i sekundet hastighed. Alle vores målinger og resultater har vi så sat ind i et koordinatsystem med bølgelængder ud af x-aksen og hertz op, eller frekvens målt i hertz op af y-aksen. Og vi har fået tendenslinjen lige med 1. Vi har tegnet en tendenslinje, som er lige med 1, og f af x er lige med 33,23x minus 1,46. Det samme har vi gjort herover for at få hastigheden målt i meter i sekundet, hvor vi har fået en potensregression.